hvis nogen ser det her, så skal I vide. Ej, jeg er mega awesome. Så godt. Og lige nu, så stjæler det kameraismen. Hvis du ser det her klip, så skal du bare vide, jeg har været hvor du bor. Så skulle vi finde ud af noget. Peace out. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til Lens Talk! Så! Ja. Okay, men jeg har en idé, okay? I to, prøv at stå helt stille, okay? Sådan 100% stille, sådan first one, okay? Uden at blinke overhovedet. Altså. Ja. Fordi, så vil jeg lige lave noget filmmagi. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Nu må jeg bevæge jer igen. Shit, det var mærkeligt det der. What? Hvad er sket der? Okay, det var jeg bare... er gået så sukkerkold, at jeg er nødt til at hente en sovepose. Prøv lige den her bare til gå til. Jeg tror, jeg har drikket for mange cola. Jeg tror virkelig også, at Nå, men vi skal vel sige, hvem kan... Drenge, skal vi ikke lige skål? Skål, skål, tak for lagen. Skål og sukkerkold mig. Ja. Okay, vi har Tobi inde i studiet. Det er mig. Han hedder Ellen Tobias. Ja. Det er min Han er den eneste, der stadigvæk drikker fra den der sko. Ja. Det er en anden historie. Godt, skal vi ikke lære dig noget at kende? Jo, lad os det. Okay, kom med nogle spørgsmål, vi kan stille dig. Hvad er dit hemmelige talent? Ja, hvad er god til? Han har ikke noget. Så er det ud. skal I Sagde ikke tale backstage. Jeg tror, mit hemmelige talent, det er et... Ej, nu holder du. Ja, det siger man altid. Det er fodbold. Fodbold. Nej, jeg begyndte først at sige det efter, jeg gik sukkerkold. Eller også så er det... Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg skal lige et stykke slik til jer. Tænk over det. Det kan godt være. Jeg er ret vild på sådan en bas. Nej, det var Jansen, der sagde, at jeg var vild. Jeg er ret vild til sådan et keyboard. Altså, når jeg skal til at skifte kort, så er jeg sådan... hvor ligger den? Og der var den. Nå, men... Det er ligesom mig. God stil. Jeg er bare lidt bedre. Jeg er lidt bedre. Hvad skal vi lige spørge mig om? Jeg kan faktisk ikke finde ud af at spille bas. Okay, Kun en så lille du smule. skulle lige tænke på en Men ikke leg, særlig skal meget. lege. Okay, har I alle lige meget det? Den skal være langt som Okay, det men hele. har I... Du kan overslå det. Ja, det skal okay, har I alle lige meget? Okay, hvem kan lave den længste bøvs? Nej, jeg kan ikke lide bøvs. Jeg kan heller ikke bøvs. Diamant! Okay, Vi ses. Jamen, så skal du hjem? Er der nogen, der ved, hvor min jakke er? Er der nogen, der kan finde den? Jeg ved ikke, jeg kan ikke finde min jakke. har du smidt den ud på? Har du begravet den sammen med de andre? Vi kommer lige tilbage. De har bare smidt den der. Nå, så kan vi snakke lidt med Ja. Det håber jeg godt, at jeg kan klippe ud. ja. Vi er med udenfor nu. Er det den der sorte og orange? Skal vi ikke bare prøve? Okay. Hvor i Skal haven? vi tage kameraet med? Skal jeg tage Eller hvad du gerne det, Esben? Tag kameraet med ud. Ej, det skal Nej, vi filmer her. Jamen, bare med din telefon så. Jamen, skal vi ikke bare spille? Nej, vi skal ind og se tag i knibe eller Hvad med sådan noget. fodbold i mørke? Seriøst, det kan se her. Ej, vi gider ikke få. Er det bare med fodbold i mørke? Er du gider ikke godt det hjælp? Du har dig. Er det lækker den ikke udenfor eller sådan noget så? Nej. Hvordan ser den ud? Har du glemt den på stadion? Jeg har slet ikke haft den på udenfor. Havde du den på stadion? Så har du ikke hængt den op på knæene eller smidt den inde i hjørnet af stuen eller sådan noget? Jeg kan godt lide, at du bruger begge hænder, når du skal drikke en dåse. Altså, I har ikke et kamera, Så er det sådan. så man kan se dig. Kom. Og på den anden side. Mm. Hey Tobi. Nej, nu rykkede kameraet. Tobi, vil du se min billede? Okay, vi vender tilbage. Er det spændt ravne nøgen inde under? Kan du ikke rykke kameraet lidt? Det bliver skot. Jeg var den.
du sexet? Det er meget sexet. Om han er. Hvad er du? Det var et godt Om jeg er 6. Nej, Nej. nej, Nej. nej, Nej. nej, Nej. nej, Nej. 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 Jeg smitter. Nej. Nej. Det er nej. Næste gang, der får vi folk til at skrive her på spørgsmål. Nej, hvad sagde du om? Altså, det er jo bare fup. I hørte ikke noget. Det er jo bare fup, at de tror, der står noget. Altså, det er jo ikke fordi, at der rent faktisk står noget, men det tror de jo. Okay. Næste spørgsmål. Nu kan I ikke se mig. Nu kan I se mig. Hvor mange gange går du på toilet om dagen? Hvor mange gange jeg kan betale lidt om dagen? Ja. Så var jeg inde på, hvor meget solvand jeg drikker. Nej. Nej. Jeg tager sådan en morgen tissedom, så tager jeg en sådan omkring kl. 11, der tror jeg går på toilet. Og så tager han 12 gange i mellemtiden. Og så, ja, jeg tror det er 4 gange mindst på det. 4-5 gange. Hvad med Max? Og en gang. Ja, det er Faktisk siden jeg er i skole, så går jeg nærmest aldrig på toilet. Min, Jeg tror, jeg går på toilet hver anden dag i skolen. jeg tror, det er færre gange med mig. Ja. Jeg kan bare ikke tisse i skolen. Ja. Og 50. Vente, du er datter. Ja, det gør jeg også. Fedt. Nej. Prøv lige at se. Okay, Den kommer, lad os den tage kommer det næste allerede. spørgsmål. Den kommer allerede om 3 måneder. Lad os tage det næste spørgsmål. Drenge, der er altså takkeligt knep derinde. Ja, vi kommer. 2 minutter. Vil I ikke være med til fodbold i haven? Nej. Altså, jeg er med. Det er så skønt. Jeg skal snakke. Kom nu bare lige i Der bliver ingen leg nu. 10 minutter. Vi er færdige for den her Vi er gang. færdige om 2 minutter. Nej, vi er færdige nu. Okay, Bare tak fordi I så meget. Vi ses.